Sikke en smuk solnedgang. Og hvad så? Altså, helt ærligt. Det er ikke det, vi snakker om her. Kom ind i kampen. Okay. Nå, men altså, vi vil bare lige sige, det glemte vi at sige i den anden video, at I har cirka 4 måneder til at stemme om, hvem der vinder. Og så ved hjælp af kommentarerne, altså ikke til den her video, men den anden, om hvem der vandt i både dansedysten og hoppekonkurrencen. Det tror jeg, Mathias gjorde, men det handler ikke om, hvem der var dygtigst, det handler om, hvem der var sjovest. Så, men når I har stemt og alt det der, så laver vi en ny video. Hvor den afgørende runde, og så og den der vinder, Altså, hvem vil være den mest atletiske person af mig, Mathias? Altså, Valdemar, i den her hoppekonkurrence, der vandt jeg jo, fordi jeg hoppede over. Jamen, det gælder om at være sjov, Mathias. Det vil du lære, når du bliver lidt ældre. Så, Nå, men altså, den der dansekonkurrence. altså, jeg er ældre end dig. Det kan godt være. Nu taler vi ikke om det der. Men den der dansekonkurrence, altså. Vi kigger lige på noget andet. Sikke en smuk solnedgang. Smag lidt af din egen medicin. Nå, men i hvert fald så, vi ses. Tak fordi I så med. Moin.